Tillykke, Møller. Jo, tak. For det første, der tager jeg en masse store oplevelser, både socialt og fagligt, med mig, som studieture og store skriftlige afleveringer, man ikke lige sådan glemmer. Derudover så tager jeg en masse gode kammeratskaber med mig, hvor jeg blandt andet har fået nye venner gennem skolen, men også styrket de venner, jeg allerede havde, de fællesskaber, jeg har haft. Derudover har jeg haft en masse sjove fester på skolen. Så jeg tager en hel masse gode oplevelser med på det blå gymnasie, hvor der har været gode lærere til at sætte skolen i de bedste rammer muligt.